Hello and welcome to Danish pronunciation for beginners. My name is Allan and this is Dialog 29, Dialog 29, Godmorgen. The pronunciation video focus of this video is the words Sådan or Hvordan. They can be pronounced in different ways. Sådan with a clear A, or the A can be unstressed and become unstressed E, sådan, and it can be very reduced sådan, and hvordan as to button. So sådan er det, that's how it is. Sådan er det, or sådan er det. And hvordan går det, or hvordan går det. The tendency in spoken Danish is to use the shortest form. Så sådan er det, hvordan går det. Det er morgen. Mikkel står i køkkenet. Godmorgen. Har du sovet godt? Godmorgen. Har du sovet godt? Ja, sådan nogenlunde. Jo, sådan nogenlunde. Reasonably. Hvad med dig? Hvad med dig? Jeg har sovet virkelig godt. Jeg har sovet virkelig godt. And remember, virkelig, pronounce that with two syllables. Virkelig. Hvad spiser du? Hvad spiser du? Et stykke brød med ost. Et stykke brød med ost. Er der mere ost? Er der mere ost? Ja, og her er der nogle boller. Ja, og her er der nogle boller. If you like this video, please give it a thumbs up in YouTube. Bye for now.